Yes, jeg kommer simpelthen til at stoppe videoen. Jeg skulle have drejet kameraet rundt. Men jeg er inde i Sorgenfri Kirke, og nu vil jeg gå ud igen. Jeg har tændt et lys her. Til minde om Monko TV. Yes, det var Snevejr, så jeg synes, det kunne være sjovt. Det var Snevejr, så jeg synes, det kunne være sjovt at få med på video. Nej, den er kvart i et. Der er et ur heroppe. Nu er sådan rimelig kvart i et. Nå, jeg bare lige går rundt kirken. Så kan vi gå ned forbi NATO og så op. Den der bro over togbanen og jernbanen. Den bro over motorvejen og togbanen mod Lottenborg. Og børnenes affaldsindsamling. Nu sneer det igen her. Og vi har en mand, der går bag på mig tæt snart. Det bliver lidt ensformigt. Hvis jeg næste 500 dage skal gå og filme her hver dag. Så det tror jeg ikke nogen god idé, jeg gør. Men jeg har så også boet, jeg boede 10 år her. Det er det sted, jeg har levet længst tid i mit liv nu. Det sted, jeg har boet længst tid, i samme bolig. Jeg tænkte på i går efter kl. 11 at lige gå ned her og købe en pose franske kartofler og sådan noget. Det gjorde jeg så ikke. Så må lige droppe
alt slik og chips den næste indtil 22. april. Altså, fredag den 22. april, der vejer jeg mig igen. Så kunne det være rart, at jeg lige kunne tabe mig 2-3 kilo, hvis jeg var heldig. Det er jo for åndssvagt, jeg ødelægger det nu jo. Altså, når jeg er på diæter, så spiser jeg 2-3 poser chips og et halvt kilo slik, og så taber jeg mig overhovedet ikke. Selvom jeg er på diæt. Der er jo meningen nu, at min krop skal tære på mine fedtdepoter. Så jeg kan få forbrændt noget af alle mine mange kilo fedt. Så behøves ikke at indtage fedt også nu. Med vilje. Altså udover det, som er i ost og oliven og kød og sådan noget. Jeg skal ikke så langt i dag. Jeg kan også lige cykle ned til den bro. Så det tager jo 100 år at gå. Når man er vant til at cykle rundt, som jeg er, så tager det altså lang tid at gå. Men jeg skal ikke så langt, jeg skal bare lige ude lidt. Og fryser faktisk lidt af min hånd her. Jeg overlever nok, der er 5-6 grader. Har vi Lyngby Sø der. Det er bagsiden af kirken her. Vi kan også gå igennem dag. Jeg gider ikke at gå så meget dag.
Det er Lottenborg Kro. De der luksus ejerlejligheder. Der har vi Sorgfri Slot, der bor også en eller anden kongelig der. Man kan selvfølgelig godt bare cykle ind, men det gør vi ikke. Ikke på video. Og hernede har vi Lyngby. Yes, lad os gå hjem igen. Du mening er, at jeg skulle gå lidt. Yes, lad os forsøge at komme over. I dag kan jeg godt mærke, at jeg har tabt mig lidt. Altså, der er to tøj på her. Jeg skulle ud af døren. Jeg kan godt mærke på mit ben, at jeg er blevet lidt lettere. Men jeg har også tabt mig 17 kilo jo fra 133 til 116 cirka. Men jeg er jo stadig meget, meget overvægtig jo. Ej, det kommer sådan i etaper, man kan mærke, man har tabt sig. Altså de der 4,7 kilo, jeg tabte mig, det er så først nu, jeg kan begynde at mærke det. Ikke da jeg varede mig, der følte jeg mig meget tung. Og det gjorde jeg også i går. Nå, så når jeg så vender min krop så til min krop vender sig jo til de her 116 kilo. I løbet af nogle dage jo stille og roligt jo, så om nogle dage, en uge, så kan jeg ikke mærke det mere, jeg har tabt mig. Men også har tabt mig 6 kilo mere, måske under 110. Så kan jeg lige pludselig en dag, når jeg står på vej ud, håb, jeg er da blevet lettere. Også når jeg bliver lettere på overkroppen, så sidder jeg ikke så tung på min cykel. Jeg sidder ikke så tungt i sadlen, og jeg har jo tabt mig 17, jo. Så det kan jeg godt mærke. Det er altså ikke sådan, jeg springer op på min cykel. Altså, jeg kunne sagtens tabe mig helt ned til 80 kilo, jo. Det er jo 36 kilo mere. Så hvis 80 kilo er min normalvægt, så er jeg over en 35-36 kilo overvægtig.
som jeg sagde på min vægtvideo i går, det kan jo gå to veje. Det kan gøre, at jeg bare opgiver, at jeg overgår det ikke. Jeg tager ned i Lidl eller Netto, køber nogle chips, slik og alt muligt. Pizza og sådan noget. Og begynder at spise meget derhjemme, fordi jeg keder mig. Så tager jeg 10 kilo på igen til over 125. Ellers så kan jeg fortsætte her med min diæt 116. Og så komme ned under 105 kilo måske. Så det er det, det vi skal gøre det. Jeg skal fortsætte diæten. Når jeg er på 113, så er jeg tabt på 20 kilo. Og 178 kilo, så er jeg tabt mig 25. Nu tror jeg, at solen kommer lidt også. Jeg kan ikke finde, at solen er heroppe. Så det er både solskin og snevejr. Og det er 1. april i overmorgen jo. Det er fredag den 1. april. Inden 30, om 30 timer og sådan. Så, men marts måned her. Yes, det er altså ikke meningen, at jeg skal dreje. Jeg prøver bare at få kamerahovedet løftet op. Så skal jeg trykke to gange. Jeg trykker 3, så vender kameraet som her. Men marts måned her, og 2022 er specielt, fordi det er det tørreste måned nogensinde målt i Danmark. Også det mest solrige. Og nu slutter vi måneden af med frost og sne.